forstår ikke, hvad det er, du vil. Jeg forstår ikke, hvorfor du ikke bare indrømmer det. Indrøm hvad? Hvad mener du? Vi kunne være sammen for evigt. Bare os to. Men du siger nej. Du er en fucking egoist. Fordi jeg slår op med dig. Prøv at høre, vi to, vi skal ikke være sammen. Det er ikke dig, det er bare mig. Ved du hvad? Jeg ved udmærket godt, at du bare prøver at passe på mig. Og jeg ved godt, at du prøver at beskytte mig fra din skæbne, men det behøver du slet ikke. Min skæbne? Hvad snakker du om? Jeg ved godt, hvad du er. Hvad jeg er? Prøv at høre, du har brug for hjælp. Op med munden for Skal man trykke på den, eller hvad? Hvad laver du? Hvorfor kan du ikke bare vise mig dem? Hvorfor kan du ikke bare bide mig? Og så kan vi være sammen for altid. Joachim. Du er sindssyg. Hvorfor kan jeg ikke mærke noget? Du er fucking sindssyg. Jeg vil jo bare gerne være sammen med dig for altid. Kan du bare slippe mig fri? Joachim, okay. Jeg forstår det godt. Du er ensom. Det har været så ensomt for dig. Vandre igennem verdenshistorien helt alene. Men det behøver du ikke. Du har mig. Du har mig. Du kan komme mig til dit væsen. Der er ingen andre end mig, Joachim, der vil gøre det her for dig. Jeg har ham nu, men han nægter at indrømme. Hvad skal jeg så gøre? Super! At du har fået ham i snak er et godt første skridt i den rigtige retning. Nu skal vi have ham til at indrømme, hvad han er, og det kræver nok nogle lidt barske midler. Her er et par muligheder. Kors! Hold korset op foran ham og sig gerne fadervor. Hvidløg! Vampyrer hader hvidløg. Så prøv at tvinge ham til at spise noget af det. Dagslys! Dagslys er den sidste udvej. Det brænder hans hud og kan potentielt være dødeligt. Så brug det forsigtigt og med omhu, så du ikke mister chancen. Held og lykke med det, og sig endelig til, hvis jeg kan hjælpe dig videre herfra.